Det er kun dig selv, der kan gøre det. Nu kommer den. MGP-missionen. Helt vildt! Jeg skal til MGP-audition! Så kommer i fjernsynet. Det her, det er Karl. Og Karl, han er flyttet fra Jylland til København. Se på mig. Hvorfor sender du den ikke hjem til MGP? Jeg må ikke for min far. Smid væk, jeg er ligeglad! Du skal med til den konkurrence. Men hvordan har du tænkt dig, det skulle lade sig gøre? Jeg finder på noget. Jeg finder på noget. Kære far og mor, jeg er taget på mission. Han skriver, at han er taget på en hemmelig mission. Hvor plejer de at være sammen? Din søn har kidnappet min datter. Det er det! Stukket af hjemmefra. Det er jo helt sindssygt. Se på mig, hvor der er en vilje af en vej. Har du set en politibil før? Det er en udrykning. Hold op, en bølgerøv. Det er svært at få dig integreret. Ved du hvad, Sosa? Jeg tror, det er en rest, men du vinder den der X-faktor der. MGP. Hvordan det ender, må du vente med at se. MGP-missionen kommer snart i din biograf.